Hej YouTube, og det er mig Emil igen. Jeg tror lige at det var fucking mus. Der, ja. Det er vores tredje gameplay. Og det er... Hvad fanden er den shotgun gameplay? Vi spiller stadig nemlig. Og der er gået ud igen. Ja, men jeg fik ikke kill. Har du været død 2 gange? Nej, jeg har været død 1 gang. Undskyld. Hvad du vil. Så, hey, der ligger du. Det er det, der er faktisk. Der er blod. Kan man ikke se sådan nogle blodklatter, der ligger på jorden? Nej. Jo. Svært. Right. So are you ready? Standing by. Vi spiller med support. Support, ja. Det er nemlig det der. Take those positions. Okay. Securing B. Charlie secure. Fik du dobbelt kill? Nej, jeg fik ikke kill, så krøllede det over til play. Nå. Ja, hoppede over til play. Ja. Nu er jeg gjort. Jeg kan lige huske det. Okay. Nu lige gjort sådan, jeg har fået en sang til hjernen. Securing B. Den er guld. Hvor nice. Hvor skal man slå den her guld? Nej! Så døde du med den. Du skal have sådan en shotgun med guld. Kan du ikke få det? Vi skal alle våben med det, mand. Saptar is ready for deployment. Ja, det går ikke. Hey, du burde have en guldtingest, den er der. En guldtingest. Nej, ja! Guld! Explosive decoy on the way. Nej, nu døde du med det. Men skør på dig. Altså, det kan ske for hver som helst. Hvorfor tog han din guldtingest? Securing C. Nej, den lagde om på ryggen af mig, så han kan ikke tage den. All positions locked down. Hold your positions. Okay. We lost A. Prøv at se den der dræber. We have the lead. Okay, hvad er det, du lige tog der? Jeg blev flashet. Hey, jeg troede, du var... Hey, du snyder. Du snyder. Jeg dræbte jo ham ikke med det, vel? Nej, men alligevel skud efter ham. Grab it. Og det er der, der ser provokerende ud. Losing B. Min skyld. They destroyed your sand turret. Ikke lad være. Securing A. Provokerer du ikke helt meget, de venter bare ved at snurre rundt. Nå. Bang. Ej, pisse. Losing A. One der. Losing A. Advance Okay, jeg skal se, om jeg kan... flere kills som dig. Sniper. Losing C. Næste episode, så skal jeg prøve at se, flere kills som dig med en sniper. Nice. Gammel. Okay, var det lige noget? Losing C. Ja, måske. Securing B. We lost C. Sentry gun on the way. Så er det noget, man kan til at spille Advance sammen. UAV online.
Nej, altså, de går jo rundt i små grupper og angriber. UAV spotted. Ja, hvorfor gør du så ikke bare det selv? Hvad så? Han kommer sikkert til det. Åh, nej. Åh, fuck. Der kom han. Hvad? Okay. Jeg skulle lige noget, så jeg skulle... Nå, det er faktisk... Så er der en flash. Ja, let's go. Ja, altså... Nej, jeg var lige så godt i gang. Jeg har lige dræbt 3. Long shot, right in the back. Jeg dræbte bare 3 mere. Losing B. Nej. Det kunne da godt være, jeg havde... Forsvund der. Lost B. Lol, nej for den der. Ja, det kan godt være. Bravo secure. Nej, det var ikke. Okay. Nej, det er shotgun. Ja, men man må gerne bruge nogle andre våben. Man skal bare lave de fleste kills med shotgun. Det er kraft. Losing A. Nej. Ej, hvor er en ringkæde lige her. UAV recon standing by. Det er også der er ringe til at ramme. UAV online. Verdens værste tidspunkt, og det kalder en UAV. Og jeg ved ikke, hvad det der betyder. Losing A. Hvorfor er jeg træt? Kan du fortælle mig det? Hvad? Jeg prøver at hoppe med det andet fælde. Nej, jeg hopper sådan her. Bare please. Lav lidt hardcore på tur. Explosive decoy on. Ja, du kommer op. Kan man ikke blive det? Hopper fandme i luften. Fuck, han er god til at ramme den her helikopter her. Det var det. We lost B. Var det en atombombe? EMP. Our electronics are down. Var det en atombombe? EMP. Charlie secure. Det der sprang i luften? Mhm. Hvorfor er der aldrig atombomber? Securing B. Der er lige nogen med den der bil der. We lost A. Bravo secure. What? Den fed. Blø, og så drev jeg bare. Okay, var det granatlauncher, du var på? Ja. We lost B. Ej, det gjorde den ene, mand. Det er kun 2 skud tilbage. Okay, hvor lang tid den der bane den er? Losing C. Det kan jeg jo ikke tjekke. Jeg kan jo ikke tjekke, hvor langt den er nået, fordi den dumme EMP er. Hvad gør den, når du lige er plantet? Hvad gør den? Det er Sanctuary. Du skyder ting ned. Ligesom den der helikopter, der flyver. They destroyed your sand turret. Ja, okay. Det er Sanctuary. Den er ikke... Enemy UAV spotted. Slag du lige væk. Securing B. Du ved godt, der lagde en i jorden, der er lige på den her. Ej, det kan du ikke mene, mand. Gid, vi havde nogle bedre pistoler. Men det har vi jo ikke. Så har kun de her Autoshotgun. Enemy UAV spotted. UAV online. Skadet, man har space. De ligger alle de mærkeligste steder, mand.
så sprang det der hus lige i luften. Og så dør du. Yeah, bror, nu bliver ramt af en håndgranat. Seriøst, YouTube. Ja, hej. Nej, endnu.